Hej alle sammen, hvis vi rammer 1000 likes, ikke også? Så viser jeg noget af min ven Adrians hus. Ja, Adrians hus vil godt ske det mig jo. Så. Ja, måske ikke lige se mig, men ja. Ja, det er på grund af... Og om nogle par år, ikke? Og når vi rammer 5 millioner likes, ikke? Så viser mig og Jannis vores ansigter. Ja, vi viser vores ansigter, hvis vi rammer 5 millioner likes, så viser vi os selv, uden vi må. Ja. Kun hvis vi rammer 500 millioner, Når vi rammer 100 millioner likes, ikke? Så viser vi i hvert fald hele Christebro og Ribe. Nej, ikke hele Ribe, men... Nej, men vi ses! Hej! Poolen i hvert fald. Hej.